Nemme hjemmesider er en service, der let sætter dig i stand til at oprette din egen hjemmeside, hvor du kan præsentere, hvad du har lyst til inden for det emne, du selv har lyst til. Og i den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du hurtigt kommer i gang med at oprette din egen side. For eksempel skyld vil jeg i dag vise dig, hvordan du kan oprette en hjemmeside, der handler om ferier med familien. Du starter med at trykke på prøv gratis. Det første, du bliver bedt om, er at vælge et farvetema. Der er forskellige muligheder. Og når du har fundet det, du er tilfreds med, så trykker du på skærmen. Det næste, du bliver bedt om, er at vælge et baggrundsbillede, du synes passer godt til emnet for din hjemmeside. Da jeg vil lave en hjemmeside om ferie, så synes jeg, at det her billede passer godt, og derfor klikker jeg på det. Til slut skal man bare taste et brugernavn, som også er navnet på din hjemmeside. Jeg beslutter mig for, at den skal hedde Jensens Ferier, og så indtaster jeg en kode og så en e-mailadresse. Og så trykker man opret. Så er hjemmesiden oprettet. For at gå i gang med at redigere mine sider, for de står jo tomme nu, så trykker jeg herover i venstre menu på redigere sider. Det jeg kan se her, det er, at pt. Ligger der kun en side, der hedder en forside. Jeg kan gå ind og se den. Det vil jeg ikke gøre lige nu. Jeg vil i stedet gå direkte hen og redigere den, fordi der ligger jo ikke noget på den. Herinde på forsiden, der kan jeg vælge, hvad den skal hedde i menuen. Jeg synes, forside er et udmærket navn. Og så er der en overskrift inde på siden, som lige nu hedder velkommen til min hjemmeside. Det vil jeg også lade stå. Det første, jeg vil tilføje nu, det er et tekstfelt. Klikker på tekstfelt, og det kommer frem her. Tekstfeltet, det kan man bruge til at skrive for eksempel en velkomsthilsen på hjemmesiden. Når man har skrevet sin tekst, kan man trykke på gem. Og nu er det gemt. Nu kunne det godt pynte med et billede på forsiden af min hjemmeside, derfor så trykker jeg på upload billeder over i venstre side. Og igen på knappen upload billeder. Og jeg har dem liggende på skrivebordet i mappen ferie. Og det kan lige så godt, man kan lige så godt uploade dem alle sammen på en gang, fordi så ligger de derinde, og så kan man arbejde videre med dem. Så jeg markerer dem alle sammen og trykker vælg. Og så tager det et øjeblik, mens computeren lægger alle billederne op på hjemmesiden. Og når den er færdig, rører du tilbage til redigere dine sider. Og jeg kan så trykke ind på forside igen og trykke redigere. Og nu kommer billederne frem her i feltet mine billeder. Og jeg vælger et billede, jeg synes passer godt til vores forside, og der har vi et her af familien. Jeg trækker det bare ned i feltet, så kommer det ind. Stå. Og jeg rykker lige teksten nedenunder. Og så trykker jeg gem. Og så kan jeg trykke på se min side herovre i menuen. Og så har vi allerede forsiden klar. Vi skal have mere endnu. Vi skal også lige have lavet en side, der handler om vores ferie i Karibien. Så det jeg går ind herover, det er, at jeg trykker på redigere sider i menuen. Så tilføjer jeg en ny hovedside. Og trykker jeg redigere. Og den skal hedde ferie i Karibien. Og overskriften på siden skal hedde vores ferie i Karibien. Det første jeg vil indsætte, det er et tekstfelt. Og her skriver jeg en lille tekst om vores ferie i Karibien. Og så trykker jeg lige gem. Det næste jeg gør, det er, at jeg tilføjer et fotoalbum. Og det er så kommet frem her nedenfor. Der har vi alle de billeder, jeg har lagt op tidligere, de ligger her nu. De er alle sammen taget på ferien. Så jeg trykker bare plus på dem, jeg vil have med.
Nu har jeg lagt alle de billeder op i mit fotoalbum, som jeg vil have, og jeg kan nu for eksempel trykke på sorter billeder. Og herinde kan jeg flytte rundt på dem i den rækkefølge, jeg nu synes, de passer sammen. Og så gemmer vi ved at lukke. Sådan, så kan vi trykke på se min side. Så har vi forsiden. Velkommen til min hjemmeside, står der stadigvæk. Den kunne vi godt have haft rettet. Men ellers så har vi menupunktet ferie i Karibien. Teksten jeg skrev heroppe. Her er der billeder fra vores ferie i Karibien. Det var fantastisk, og vejret var lækkert. Og så kommer billederne ned efter. Så kan vi klikke dem op i stor. Og se dem en efter en. Så nemt er det at oprette en hjemmeside med nemme hjemmesider. Hernede på administrationssiden under overskriften abonnement kan du se, hvor mange dage du har brugt af din gratisperiode. Du kan også trykke på forny abonnement, hvis du gerne vil forlænge, eller du kan stoppe og nedlægge hjemmesiden. Det er dig, der bestemmer. Nedenunder igen kan du se, hvor meget plads du har brugt, hvor mange sider du har brugt, og hvor mange billeder du har brugt. Og du kan også se, hvor mange du kan bruge på det abonnement, du har nu. Det vil sige, her har vi brugt 2 ud af 10 sider og 11 ud af 20 billeder. Allernederst, der står der, at din hjemmeside hedder www.nemmehjemmesider.dk/Jensens Ferier. Det var det navn, vi valgte før. Hvis man vil have sit helt eget navn, for eksempel jensensferier.dk, skal du trykke her, og så kan du læse mere om at bestille det. Alt hvad du kan ændre på hjemmesiden, finder du i menuen her. Og når du er tilfreds og er færdig med at arbejde for i dag, kan du trykke på log ud øverst i højre hjørne. Så rører du tilbage. Og din hjemmeside den endte med at se sådan her ud. Som du kan se, er det meget nemt at redigere og lave sin egen hjemmeside med nemme hjemmesider. Og du kommer i gang på få minutter uden nogen som helst form for viden om programmering eller kodearbejde. Så det er noget, alle kan gøre.